Så ligger vi her i gyngen her, ikke? Kigger op i æbletræerne. Spekulerer over, hvad vi kan bruge jord til. Udover selvfølgelig at så vores planter. For jorden kan jo altså bruges til mange ting. Vi kan, som jeg, gå på bare tæer herude i jorden. Få lidt energi fra jorden. Vores krop er jo et batteri, og det har brug for strøm. Og det kan vi få ved at gå på bare tæer. På græsplænen for eksempel. Lige gå en tur, sådan 15 minutter eller sådan noget. Ikke? Det er klart, jo længere tid du har forbindelse med jorden, jo mere strøm får din krop. Sidste gang, der linkede jeg i kommentarfeltet til en dokumentarfilm omkring det her med grounding, som det kaldes. Og det forhindrer rigtig mange sygdomme at gå rundt på bare fødder. Eller så smide alt tøjet og så bare lægge sig på græsset. Får man rigtig meget energi. Har man ikke de muligheder med at gå på græsset og sådan nogle ting, så kan man altså købe laner og sådan noget, der har jordforbindelse. Man får en meget bedre nattesøvn ved at bruge dem. Vi har så ikke selv prøvet dem. Og jeg synes 2500 for sådan et lag, det er sådan lige. Men selvfølgelig, hvis det kan holde sygdommene væk, så er det selvfølgelig godt. Men jeg vil anbefale, at man ser den der dokumentar omkring grounding. Og du har mulighed for at sætte tekst på. Også dansk. Der er lidt sjove ord imellem, fordi den automatisk oversætter. Men når du klikker på tekst nede i videoafspilleren på YouTube, og du går ind og vælger automatisk oversættelse, så kan du vælge dansk. Og så har du dansk undertekst på, og man kan sagtens forstå, hvad det er, der bliver sagt, hvis man ikke er så god til engelsk. Så jeg går jo rundt på bare fødder herude hver dag nu. Og det har faktisk hjulpet meget både på led og sådan nogle ting. Det er jo fantastisk. At der ikke skal mere til. Men når vi nu snakker om det her jord, nu skal jeg lige ud af den her. Over at have min giftige sko på igen. Så går vi lige her bare fødder på græsplænen. For energi. Nu får jeg, når jeg står her, ikke, så får jeg energi både fra solen, og jeg får energi fra jorden. Min krop bliver ladet op. Og man mærker det altså meget, meget hurtigt. Så skal man selvfølgelig passe på, når man går rundt på bare fødder på græsplænen, ikke? Fordi hold lige øje med vips og sådan nogle ting, ikke? For de kan selvfølgelig ligge der, og det stikker det skidt. Og nu er vi så lige herinde. Jeg tager mine sko på. Se, de er snart ved at være der. Nu vil vi snart spise kirsebær her, ikke? Det er jo dejligt. Men lad os lige snakke om, hvad vi også kan bruge jorden til. Så jeg har jo de her to fantastiske æbletræer. Det var dem, I også så tidligere, jeg havde sået fra frø. Ikke? Og så var der jo et program her forleden dag omkring det her med beskæring af træer, og vi beskærer dem for at forhindre svamp og alt det der. Men man forklarede ikke, hvorfor træerne får svamp. Det er selvfølgelig noget med jorden at gøre. Hvis pH-værdien ikke ligger mellem 6,5 og 7, så er der risiko for svamp. Og det kan jeg så bevise på de her, for I kan se her, der er begyndende svamp lige der. Og det er ikke fordi der er nogen grene, der har stået gnedet op, og der er kommet sår og sådan noget. Så uanset om der er sår eller ej, så kommer der svampeangreb. Det er jorden, vi skal have fat i. Det er jorden, vi skal have i balance. Her der vil jeg lægge lidt spåner i første omgang ned i potten her på Granny Smith her.
så forsvinder det der svamp stille og roligt igen. Fordi så ændrer jeg pH'en i jorden. Jeg skal også passe på, at den bliver for basisk. Vi beskærer ikke træerne. Fordi ved at beskære dem, laver vi nye, endnu større sår, og træet skal bruge endnu mere energi på at, hvis den så får en anden skade, så skal den bruge endnu mere energi. Altså, alt handler om energi. Det er energi, vi skal tænke, hver gang vi står og kigger på en plante. Det tager også energi fra planten. Men svampene kan jo altså kun leve, hvis jorden er lidt for syret. Svampe skal have syre for at kan eksistere. Så ved at gøre jorden basisk, så bliver planten basisk. Eller alkaline, som jo lyder så fint. Og så redder vi altså planten på den måde. Så jeg har fedt nogle sponer og lægge ned i potten her. Og så hopper vi videre til den næste. Jeg skal nok komme tilbage med det der med svampeangreb og beskæring og alt det der senere. Lad os så videre til næste. Så er vi lige herude. I går var ræven forbi igen, den her lille ræv. Det er ungerne, der er blevet afstødt af moren. Så de render rundt og leder efter mad selvfølgelig. Og vi havde jo det her lille pindsvin. Den blev så taget af ræven i går. Og når man så snakker med folk omkring det her med ræven, hønsene og så videre, ikke, så den nemme løsning, ikke? For nu skudt den ræv. Det vil jeg nu ikke gøre. Det er rævens natur, ikke? Og ræven hører til i naturen. Hvis jeg nu i min hønsegård får besøg af ræven, og jeg skyder ræven, så fjerner jeg jo en af dem, som er med til at tage rotterne. Ikke? Og så skaber jeg jo bare et nyt problem ved at fjerne ræven. Og sådan er det med det hele det samme her med parasitter og lus og sådan noget i hønsegården. Fuglene skal have de her parasitter, de skal have de her lus, så vi skal selvfølgelig ikke aflive dem alle sammen. Der skal være en balance. Og det kan vi jo så gøre med aske for eksempel. Og så selvfølgelig sørge for, at hønsene har det så sundt som muligt. De har adgang til ren vand hver dag. De putter lidt æblecideredike i vandet. Bare en enkelt spiseske per liter. Det hjælper med at styrke deres immunsystem. Men når det kommer til det her med ræven, så kan det ikke nytte noget, at vi tager den nemme menneskelige løsning. Skyder skidtet, ikke? Den skal bare have en kugle for panden, den der dumme ræv. Nej, fordi så skaber vi bare et nyt problem. Og sådan er det med alt. Det samme, hvis jeg for eksempel rydder hele hønsegården og sprøjter den ned med alt muligt gift og kemikalier, for at komme af med parasitter og lus og så videre, så skaber jeg bare et nyt problem. Naturen er jo skruet sammen, så tingene fungerer. Det skal bare ikke gå hen og blive en plage. Det skal ikke være sådan, at jeg har hele skovens beboer af ræve i min hønsegård. Det er jo ikke der, det skal hen. Den kommer forbi en gang imellem, så er det jo op til mig at sørge for, at hønsegården er sikret så godt, den nu kan. Og jeg er ikke sikker den 100%. Altså det er naturen, der er sådan her. Og ved at fjerne det, ved bare at skyde sig ud af problemerne, så skaber man bare nogle nye problemer, man kan få at slås med, som faktisk er endnu værre. Rævens naturlige føde, det er jo mus og rotter. Den vil hellere tage mus og rotter, end den vil tage noget som helst andet. Og her der er problemet jo. Vi har kørt rovdrift, eller rovmor på mus og rotter igennem mange år. Ikke? I stedet for at løse problemet, altså finde ud af, hvorfor er der mus, hvorfor er der rotter, og så løse det på den måde. Ved så bare at fjerne dem. Nu skal jeg se, om jeg kan undgå vinden. Det har været meget blæsende den seneste tid. Ikke? Prøv at stille mig herover.
Vi kan se, at vi har jaget rotterne ud af skovene, ind i byerne. Nu lever de i kloakkerne og så videre. Det vil sige, der har vi taget et fødeemne fra ræven. Mus er der heller ikke så mange af mere, som der har været. Fordi vi fjerner alt i vores have, alt hvad de egentlig skal bruge for at kan være i den her verden. Dem fjerner vi, fordi alt skal være snore lige, der skal være rent og pænt, der skal være flot, så naboen gør store øjne, når hun kører forbi. Men vi skaber jo bare et nyt problem. Hvis nu vi havde ladet rotterne blive ude i skovene, ude på landet og så videre, så havde ræven haft sin mad. Og når han får mad, så går han heller ikke i hønsegården. Han går jo derind, fordi han er sulten. Han vil have noget at spise. Så vi skaber selv problemerne. Naturen er jo i balance hele tiden, og den ved, hvordan tingene skal være. Og så går vi ind, fordi der er noget, vi ikke bryder os om. Så skal det altså bare ryddes væk fra jordens overflade. Og så fjerner vi et led i kæden, der skal få det hele til at fungere. Og så får vi et nyt problem, vi kan bruge rigtig meget tid på at slås om. Ikke? Så jeg vender tilbage til hønsene. Jeg vender tilbage til, hvordan man ligesom kan holde alle de her ting sådan nogenlunde på plads. Ikke? Lad os så videre til næsten. Så er vi lige ude i anneksen, hvor jeg jo har startet lidt spirer op igen nu her. Den første hårde karte, så er det mugbønner, altså bønnespirer, og så er det rucola salat. Så har jeg en bøtte mere her, der skulle jo have været ærter i. Jeg har bestilt dem, jeg har købt og betalt, men jeg fik en besked om, at GLS var klar til at afhente, men der er ikke rigtig sket noget siden. Så det er, hvor vi er lige nu. Men det er den sikreste måde, sådan som vejret det her år er, ikke? Det er simpelthen indendørsplanter. Det er det, der fungerer bedst. Men lad os prøve at gå ud og se ud i køkkenhaven, hvordan det ser ud nu her, hvor der har været regn. Og her der kan I jo så se, det er en tidsel, jeg har stående her, ikke? Med med bladlus på. Prøv at se, hvor mange mejerihøns der er her. Rigtig mange siger, at vi skal købe de her nyttedyr. Hvorfor købe dem, når de er i naturen? Det er et spørgsmål om at få dem lokket til. I den have her, der vil der altid være mejerihøns. I hvert fald så længe jeg er her. Og der vil være rigtig mange af dem. Det er lige meget, hvor vi er henne, så er der mejerihøns. Og de holder jo selvfølgelig bestanden af bladlus nede. Udover det, så tager fuglene jo altså en stor portion af de her bladlus også, som foder til deres unger. Hvilket vi jo har været inde på rigtig mange gange. Herude i græsmarken, der vil det jo normalt være sommerfuglelaver og så videre, der er herude. Men på grund af den sommer, vi har haft, så er der ikke nogen i år. Desværre, der er lidt, der flyver rundt, lidt nælletakke og sådan lidt. Men det er slet ikke, hvad det skulle have været. Og hvad det kunne have været, og været blevet til. For at være helt ærlig. Det er tidslerne, der har magt nu her. Tidsler kræver ikke særlig meget vand. De kan faktisk stå i en ørken, hvis det skulle være. Så det er dem, der selvfølgelig har overtaget nu her, ikke? Men lad os prøve at kigge i køkkenhaven en gang. Fordi nu har vi jo fået vand. Masser af vand. Og jeg har jo ikke vandet herover. Jeg har jo valgt simpelthen bare at lade naturen klare det. Og hvad vi har haft, den natur vi har haft, eller den sommer vi har haft, så er tingene altså ikke gået helt efter planen. Ikke? Allerede nu her, der vil det her have været høstklar. Sådan knap og nap, ikke? Men da sommeren har været, som den har, meget tør, mangel på vand og alt det, så er det ikke rigtig blevet til noget. Se, nu er der jo så kommet vand. Masser af vand. Og alligevel ikke nok, men nok til, at det nu begynder at spire. Så det viser jo bare, hvor langt bagefter vi er. Ikke? Altså, hvor langt vi bliver sat tilbage ved mangel af vand. Det er jo
Det er jo skrækkeligt. Men nu kører de her. Men mindre selvfølgelig, vi får en lang tørkeperiode igen. Så vil det nemlig dø hen. Jeg så også, der var nogle chiliplanter på vej her. Lige her, der står 3 chiliplanter, der er på vej op. Ærterne bukket under til sidst. Selvfølgelig på grund af mangel af vand. Strømmen fra antennerne har ikke den effekt. De holdt rigtig længe, og de holdt det kørende rigtig længe, selvom det var tørke. Men det bukkede så under til sidst, for der var stort set ikke noget spænding tilbage i antennerne her. Da regnen kom, så kom der godt nok smæk på igen her. Men det var for sent for nogle af jer. Der er enkelte ærter tilbage dernede. Men ellers så har tislerne jo altså overtaget her også, fordi de kræver ikke særlig meget. Det er en plante, der er nem at have. Den kræver ingenting. Og så er der nogle bladradiser herovre, som også har klaret det rigtig godt. De står lige der. Der kan man tage bladene, plukke dem og så putte på sin mad. De smager faktisk fantastisk. Kartoflerne er jo altså også bagefter. De er ikke kommet op endnu. Jeg har gået og kigget til dem indimellem og kan se, at de spirer dernede, men det går meget langsomt. Og det er jo selvfølgelig vejret, der har den afgørende stemme der. Ikke? Her, det er den lille Bambi, der går og graver her. Jeg skal vise jer en video her lige om lidt. Jeg optog i går aftes, hvor den render leget herude. Den har det rigtig sjovt herude. Så det kan I få lov at se lige om lidt. Lad os hoppe videre med.
Det er jo fantastisk med de her humlebier, ikke? Altså, de er jo imponerende at kigge på. Nu er det her bed jo ved at være overstået for i år, ikke? Det der sker nu her, det er, at der dannes frøstande, som så klikker, falder ned, og vi starter forfra igen næste år, ikke? Hvorvidt det så bliver herude, det ved vi jo ikke endnu. Men lad os se, hvad der sker. Men sådan noget liv her, ikke, med masser af svigerfluer, humlebier. Det er jo fantastisk, ikke? Det er jo simpelthen fantastisk. Lad os så videre til næste. Her i den kasse her, der havde jeg jo hvidløg i, og de var knækket. Så dem har jeg pillet op. De tørrer nu om, så vi kan bruge dem i madlavningen og så videre. Men det er ikke smart det, jeg vil. Jeg vil fortælle jer, hvad vi kan bruge jorden til. Udover selvfølgelig, at den heler vores krop og holder og sørger for, at vi er sunde og raske. Vi kan bruge den til at så vores planter i, så vi får mad. Men den kan også bruges til en anden ting, som har været holdt hemmeligt for os mennesker igennem mange generationer. Vi skal faktisk helt tilbage til 1893. Og der møder vi franskmanden Michael Emme. Jeg håber, jeg siger hans efternavn rigtigt. Han havde lavet jordbatteriet. Jordbatteriet, det fungerer egentlig på samme måde, som når vi har kobber i haven her, ikke? Der henter vi strømmen fra luften her, ikke? Men der er også strøm i jorden. Den jord, vi går på, den leverer 40 trillioner watt hvert sekund. Michael Emme havde lavet et jordbatteri, der kunne levere 3 kW per time. Nok til at holde et hjem kørende, ikke? Kun på grund af jorden. Og det eneste, man skal investere i, det er selvfølgelig opsætningen af batteriet. Jeg havde bestilt alt, hvad jeg skulle bruge. Jeg ved så ikke, om butikken ved, hvad det var, jeg skulle bruge det til. De annullerede i hvert fald handlen og sendte mine penge tilbage. Så jeg kan ikke vise jer det i den her video, men jeg lover, at lige så snart jeg får fat i de ting, jeg skal bruge, så viser jeg, hvordan og hvor meget det giver. Og hvordan man bygger sådan en jordbatteri. Men jeg vil linke til patentet, Michael Emme han fik på sit jordbatteri. Men forestil jer, jeg synes det er meget mindblowing, at du rent faktisk kan hente strømmen gratis fra jorden. Vi har ikke noget at bruge vindmøllerne til. Man kunne lave sådan nogle jordbatterier ved hver en ejendom. Og så kunne man være selvforsynende på strøm. Der er ingen vedligeholdelse ved systemet. Det kører bare år efter år. 24 timer i døgnet. Og der er ikke nogen vedligeholdelse. Det er fuldstændig vedligeholdelsesfrit. Så jeg håber, jeg kan få lov at vise jer, hvordan man samler sådan et jordbatteri. Og så vil jeg selvfølgelig gå lidt mere i dybden med, hvordan at det fungerer. Videnskaben dengang mente ikke, at det var holdbart nok, at det kunne ikke levere nok. Og det modbeviste Emme. Det er i 1893. Det var derfor, han fik patentet på jordbatteriet. Han havde så delt det op i celler, der svarer til sådan en kasse som den, jeg har her. Hvor han så havde sat nogle rør ned, og så er der lavet sådan en hesteskoform af messing og et enkelt kobber nedunder. Og det danner så den her spænding. Og for hver celle, han så sætter ned, kan han øge spændingen. Så det bliver kraftigere og kraftigere, det her batteri. Det er lige meget, hvad jord man bruger. Alt jord kan bruges. For der er strøm i det. Der er energi i det. Så det havde jeg altså håbet, at jeg kunne få lov at vise jer. Men det kunne jeg så ikke, fordi man valgte at annullere handlen. Ak ja.
Så skal vi sige, det var det for den her gang. Jorden har strøm og kan leveres til hele jordens befolkning 24 timer i døgnet fuldstændig gratis. Der er strøm i luften, der er strøm omkring os, der er energi omkring os 24/7. Og så skader det ingen steder. Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden, så ses vi snart igen.